gang på et I som Inga. Ej, hvor er du heldig. 1200 kroner. Okay. Et M som Maria. Ja. 14.500 kroner. Mangler 2 felter. 1000 kroner. Et L som Ludvig. Simpelthen ikke sikkert. Jamen, jeg vil godt gætte. Værsgo. Der står pantomime, rutsjebane, færgekron og koncerter. Ja. Og så er spørgsmålet, 5.000 kroner spørgsmålet, jo hvad de 4 ledetråde fører frem til. Det er et sted. Jamen... Ja, Tivoli. Det er rigtigt. Du var lidt i tvivl. Det blev til 10.000 kroner. Nå, det må jeg nok sige. Men nu er vi ikke i tvivl længere, og her er der nogle produkter. Jeg skal have sådan en glaskar.